Hej Bent, det var godt du kunne komme. Se, nu skal vi i gang med et større projekt. Og jeg har også forberedt lidt herovre, men I skal nok ende med at komme herover. Men det første vi skal gøre, det er, vi skal have fat i de her. Undskyld. Og der skal der så ind, så det er sådan en heat insert i. Nu skal jeg lige se, om jeg vender den rigtigt her. Og sådan der. Den her, der skal det heat insert i der. Den nederste del der. Og så her, man kan nærmest se det, at de er heksformet. Der skal 2 bolde ind i, ikke bolde, møtrikker. Så 2 3 mm møtrikker, og så et heat insert i det hul. Der, det var det nede i bunden. Og den anden, der skal der egentlig ikke så meget til. Der skal bare et heat insert i der. Der skal der ind i. Og de 2 til for at holde selve hotenden op, når vi kommer dertil en gang. Så det bliver spændende. Det gør sådan. Og så det får vi lige gjort. Og så starter vi med at trække det ene bælte. Jeg gør. I behøver ikke, hvis I har købt et sæt. Men hvis I nu bare har købt 15 meter bælte, og så, I ved jo ikke, hvor langt de skal trække den rundt. Så man kan jo google sig til det, men min er skræddersyet. Og det er vigtigt, at de har præcis den samme længde. Så hvis vi starter med at trække en, der har den længde, den du skal bruge, piller den af igen, måler præcis den samme længde en gang til, klipper en mere, så vi har 2, der er nøjagtigt samme længde, med samme antal tænder på, men det kommer vi nok lidt nærmere ind på. Så lad os først starte med at montere en bælte. Så der kommer I lige lidt, jeg sætter lidt de her heat insert i og så videre, så der kommer I lige med herover. Så skal vi lige have låst det fast. Så kan I også få lov til at se, fordi jeg har i mellemtiden også leget lidt med et setup på, hvordan det her det kunne komme til at se ud med elektronikken, fordi det er jo som altid ikke standard. Jeg kan ikke engang køre så højt. I kommer over at flyve så. Der. Så kan I da få et kort overblik. Så jeg tænker, at main computeren skal være der. Raspberry Pi vil være her ved siden af. Whoop. Så er den ene strømforsyning der, og den anden strømforsyning der, og så er der den der strømting derovre. Men alt det der, det kommer vi ind på senere, og så er nogle af de her kabelførskinner. Men det kommer vi ind på senere. Lige nu, der koncentrerer vi os bare om at få lavet det der. Så jeg har varmet min insert maskine dims. Det er dem der. Det er næsten perfekt. Sådan der. Så den der skal vi lige have en 3 mm insert i. Fordi fokus er altid så godt. Men det er 3 mm, det har vi snakket om tidligere, at den bruger kun 3 mm. Og den skal vi så bruge 2 af. Så den bygger vi der. Og så smider vi resten på gulvet, fordi så er vi sikre på, at vi har nogle liggende, hvis I nu skal finde dem nede på gulvet. Så hvis I nogensinde skal bruge dem, så ved vi det, de er lige her. Sådan. Kan vi da garantere for, at det stadigvæk ligger nogen under skabet. Nå, det er et bødt. Og vi skal egentlig kun bruge de 2, der skal heat indsættes. Så i hvert fald lige der. Brunk. Så hvis vi tager den ene, den skulle sidde her. Sådan der. Og den anden, den skulle sidde her. Det kan I ikke se. Sådan der, ikke? Kan I se det? Der skal de sidde. Så den får vi lige trykket ind i. Den skal sidde der. Hvordan? Det kan I godt se, kan I ikke det? Så den trykker vi bare ind i der. Syp. Sådan. Kan I se det sikkert sådan her? Det kan jeg godt. Så den tager vi også ned i. Wii, det ser så sjovt ud. Og den står til 250 grader, så det går
Meget glante. Den er trykket helt ned i, så den ikke er op over. Det kan jeg selvfølgelig ikke se. Men den går ikke over siden. Den sidder lige så tryk. Det der. Den går ikke op over. Og det er vigtigt. Når vi så har gjort det, så kan vi jo gribe nogle 3 mm møtrikker. Og dem kan jeg sikkert tit bolde. De går stramt i, og det er kun godt. Så flyver de ikke alle mulige steder hen. Nej, det gør ikke. Dernede. Den går virkelig stramt i, det kan jeg da allerede mærke. Jeg tænker, man kan altid tage en lille bold, skrue den lidt i, og bruge den til at føre den ned i. Sådan. Nu er den der helt nede på den. Det er nok godt nok. Så sidder de fast der. Godt. Så har vi simpelthen fået lavet det der heat insert der, som vi skal have, og de 2 bolde i henhold. Vi zoomer lige lidt ud. Så har vi simpelthen fået lavet de 2 heat insert der og der. Og vi har, i den her, der har vi prøvet dem her inde i. Det er den, der har sådan en kanal heroppe i. Det er den, der skal være styrbord af printeren. Bagbord. Jeg ved, hvad det er, men jeg ved ikke, hvilken side der er hvad. Den der side. Der. Den samme der, hvor det er jo en ledning, der skal føre, så den skal jo muligvis ind i den der pink arm, vi brugte som ikke var orange til sidst. Men de her, de skal så sidde op på. Den kan I ikke se. Okay. Men den har vi færdig med, så den kan vi godt slukke. Så de her, dem så vi har lavet de der heat så videre i. Den ene, den skal sidde over i den her side. Og den anden med det der kabelting. Jeg lige skal mig vende rigtigt her. Sådan der. Den skal sidde sådan derover. Så kabeltoppen her, den går ligesom over til vores kabelførting herover. Og måden de skal sættes fast på med, det er selvfølgelig nogle bolde. Så hvis vi starter ud med at i toppen, de 2 her i hjørnerne, helt ude for uden, der skal vi bruge nogle M3 12 mm. Sådan nogle med sådan et hoved på. Og de skal så godt ind i der. Jeg behøver ikke sidde deroppe for det. Whoopty. Og de skruer ned i plastik, så vær varsom. Den skal godt ind i der. Og når jeg siger godt ind i der, så mener jeg, at den skal kun. Den skal ikke helt i bund. Sådan der. Den skal simpelthen stå 3 mm over. Og der har jeg brugt den her skydeladet ting, der er taget til 3. Og så målt. Der skal simpelthen 3 mm fra den der, og til bunden af hovedet på den der. Og gæt en gang, hvor mange gange vi skal gøre det. Joink. Sådan der. Den lige skal jo så ikke sættes fast. Det lyder som vores kat. Den lyder meget sjov, når den væser. Men for at skrue den fast herpå, så skal vi bruge sådan nogle igen. Det er det mest kendte skruer, der er ikke det. De er 8 mm, og de skal så ind i de her 4 huller, der er her. Det kan vi ikke gøre endnu. Fordi nu skal vi have ført bæltet, så det bliver sjovt. Og den måde vi gør det på, det er, vi finder bæltet. Jeg har så et sæt her, som jeg har tegnet på, er 2,5 meter, eller 2000, okay, jeg kan ikke tælle, 2400 centimeter. Og jeg har simpelthen de bælter her, som vi nu skal bruge. Så dem tager vi en af. Den er i hvert fald rigtig lang, og det er simpelthen også det af de der kendte gears bælter. Det så ikke står nogen steder, vel? Det står der.
Gears. Fokus. Ja, men tro mig, det er Gears. Og det er 5 mm. Vi passer jo selvfølgelig med det her udsnit, vi har her. Ups. Så de kan ligge derinde trygt. Og passe i de tænder, der er der. Og så lægger vi den simpelthen lige lidt. Ja. De skal vende sådan der, så bæltet ligger ind under. Ja, så der, inde i midten, det der den lige kigger op her engang. Der kan den stå en lille smule over, men ikke for meget. Lad den ligge så tæt på som muligt. Det justerer vi senere, men I kan se, at den passer rigtig godt ind i det der. Så læg den, hvor I tænker, at den skal være. Hold godt fast. Og så bliver vi sikkert træt af, at den er så lang. Vi starter med den øverste. Så tager vi 1, 8. Okay, der er en milliard dernede, og alligevel så kan jeg ikke få fat i en eneste af dem. Sådan. Så 1, M3, 8. Så tager vi bare lige det øverste hul. Der. Og det skal jo så ind i vores... Au. Okay, væk på evigt. Og hold den der. Hen så den passer. Jeg tror ikke mine fingre med i dag. Der. Vores M3 8 mm. Ind i det øverste hul. Så får I ikke ødelægge gevind derinde, ikke? Spænd den stik fast. Om I vil have begge to i den side der, det skal være op til jer. Jeg tager så ud. Bare fordi. Så. Sådan. Og så har vi jo så i det her tilfælde, fordi vi ikke ved, hvor langt den er endnu. Nu hænger den i hvert fald godt fast der. Den er lige op til kanten herinde, så ved vi, at den side, den er altid lige op til kanten. Så med tandhjulene ud af, holder vi den der. Sikrer os, at vi ikke snor den. Og så, fordi det er det øverste, vi har taget der. Den øverste der, så skal vi køre godt så. Den øverste del, den skal ind i den der. Tænk vi er. Ind i det øverste hjul der. Og det er jo som altid alt den plads, man kan bruge. Den trækker vi bare igennem. Jeg vælger at trække den hele vejen igennem. For at sikre sig, at den ikke er snoet. Det er den nok. Hvad gør vi, hvis den er snoet? Så vender vi den rundt. Ja, selvfølgelig er den snoet. Det vil da være dumt andet. Kan jeg vente den? Nej. Jo. Sådan. Sikker så den ikke er snoet. Ind i den øverste heroppe. Uden at stå på den. Sådan. Ser man da. Så har tænderne, de er ud af. Og ved igennem det første. Og igen uden at sno den. Træk. Uden at sno den. Op. Og så skal det bag ved det hele. Ja.
Jeg tager det lige herhen. Helt frem. Og så kan I også bedre se. Det var smart. Kan I det? Spændende. Altså sidste ende, så skulle det jo gerne passe med, at den ligger ind i dem der. Men lige ført bare igennem nu. Sådan. Giver det mening? Ind. Så er det rundt om de hjulejer, du har der. Ind ikke den nederste, men den øverste, fordi vi tog den øverste i den der. Så skal den også se den øverste der. Og så i mit tilfælde, så bliver det fedt. Men nu skal jeg om bagved. Okay. I kommer lige derind igen. Donk. Nej. Okay. Sådan. Hvad I ikke kan se, jeg har vendt 3D-printeren. Det synes jeg var smartere. Godt så. Det er godt nok. Så har vi vores kæmpe bælte. Vi sikrer os igen, den ikke er snoet. Sådan der. Den skal være øverst op. Ind. Sådan. Sikkert den ikke er snoet. Så skal den simpelthen bare rundt om det øverste herover. Og så fører vi hen igen med tænderne ud af. Og så skal den ligge i den første af de her lejer, og så skal den ind igennem hullet. Rundt om, så sidder motoren, den sidder lige derinde med sit tandhjul, og der skal vi så have de her tænder til at gribe fat i. Så det gør vi da bare lige. Husk at sørge for, at det ikke bliver snoet. Så rundt der. Det kan godt være, at man skal bruge lidt hjælp fra skruetrækker. Nå, okay. Så rundt om den første af dem her, den øverste igen, altid øverste, så skulle det gerne passe med, at vi har stillet tandhjul på selve motoren til øverste også. Rundt om den gang, og så ud, ikke ud af det samme hul, men der er ligesom et hul herovre ved siden af, fordi vi skal have den rundt om den der ting igen. Så. Og så husker vi at snakke om, at så længe I har sat stikket til, så sker der ikke noget ved, at motoren drejer rundt. Og det er egentlig kun en god ting, der drejer rundt, fordi så betyder det, at I har tænderne i det rette sted. Og hvis den så er snudet nu, så bliver man ked af det. Det var den ikke. Sådan. Og hvis I hører den, så kan I måske se dernede. Ja, den kommer tættere på os. Det er vi egentlig ikke så super interesseret i, men der. Sådan. Og så skal den bare
skal bare ind igennem. Og op til fronten. Sådan. Den rører ikke kranbroen, eller den der går på tværs. Vi skal bare have den igennem. Når den er trukket stram, så er den helt op imod, og så skulle det ikke give nogen effekt. Så bliver vi lige nødt til at vende printeren igen. Jeg kan ikke føre den derud. Men igennem bagsiden. Lad den ligge sådan okay præcis. Og vend printer. Det. Så fik vi vandprinteren igen. Og så er vi her, hvor vi førte den ind bagved. Kan måske genkende den der. Så skal vi simpelthen have den her. Og her er det der, hvor igen den der. Og som I kan se, så er det der, hvor bolden sidder øverst. Og det skal den også, fordi vi piller ved det øverste bælte. Så hen til enden. Husk, den ikke skal være snoet. Bup, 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 bup. Og så skal vi have den rundt om der. Og have en lang strikkepind, det kunne være smart. Og så har jeg fået den rundt om det lejer, så trækker vi den igen. Så har vi den kørt ovenpå på sig selv igen, men den er lidt forskudt. Sådan der. Og så hen der, hvor vi kom fra. Og så ifølge igen, så skal vi lige sikre os, at vi ikke har snudt den. Sådan der. Og så rundt om de der tænder. Der. Den skal så spændes under den her igen. Ligesom den anden, den kan vi. Og så trækker vi det bare lige under regner til 5 cm for meget. Det kan vi godt give ekstra. Hvis jeg var smart, så havde jeg nok klippet med. Men jeg er ikke smart. Så der. Jeg har noget her. Jeg holder min finger så lige der. Ah! Så skal jeg så lige som jeg kan. Klip så lige som jeg kan. Kan jeg ikke se en skid, jeg bruger en højkniv. Jeg håber den er god skarp. Den er ikke. Sådan. Så har vi bæltet i en længde vi kan bruge. Så dem skal vi have 2 af. Og det er sindssygt vigtigt, at de har præcis samme længde, de 2 bælter. Men så den trækker vi bare tilbage. En gang. Så demonterer vi lige den helt igen. Sådan. Jeg har bare lige rullet det, der ikke skal bruges. Det er en rest. Men klistrer lidt tape rundt om, og så kommer det til at ligge der for evigt. Men det vi er så interesseret i, det er, at vi skal bruge 2 af dem her. Vi skal bruge både til A og B motoren dernede bagved. Så vi skal til at tælle tænder. 1, 2, nej. Nej.
Vi har her. Det er det samme bælte. Så hvis vi bare... Det bedste er jo helt klart at have tænderne helt rigtigt der. Sådan. Om det er 1 eller 2 tand for mig, det er ikke just super vigtigt, men vi lægger dem simpelthen sammen sådan der. Så det er tand mod tand. Og så kører vi den bare. Sådan. Så passer tænderne helt præcist. Så jeg må huske, hvor mange tænder man var over eller under, og så skal lige snitte den det samme sted. Men min passer den meget godt. Der. Så de 2 er dem, vi skal bruge. Og så har vi en stump her. Ja, den er i hvert fald ikke lang nok heller, men det regner jeg ikke med. Så den ruller vi også lige op. Det er også en rest. Kan jeg bruge den til noget andet? Måske. Det kunne være ret at vide, hvor stor den er. Hvor lang den er, hedder det så. Men det bliver en anden dag. Nå, det var ikke slemt. Ja, drink. Sådan. Ud af alt det bælte, jeg har købt, har jeg det her til års. Jeg har jo så også brugt noget til min Lloyd Colby Heat Insert fætter ting, men det er det der til års. Så det er meget godt. Så skulle de 2 bælter være nær til 100% lige lange. Det håber vi godt nok, det er. Det man kan gøre, det er at prøve at lægge det ned på gulvet ved siden af hinanden. Og så se, hvor meget lige langt det er. Nu lægger vi ved siden af hinanden med tænderne. Og så trækker med fingrene, det kan sikkert også godt. Bare lige sådan midlertidigt. Ja, nu har jeg lige tjekket dem igennem hænderne igen. De er ret meget sammenhængende. Men ned på gulvet, læg dem så langt det nu kan være. Få en anden til at holde dem. Tjek dem. Det er uhyre vigtigt, de er i sammenhæng de 2. For ellers så giver det ballade senere. Se, nu skal vi så til at gøre samme øvelse en gang til. Bare med 2 bælter på samme tid. Så vi piller lige den der af igen. Sådan der. Godt. Så et bælte i bunden. Så for at de er trukket lige langt her med mange tænder der står over. Der. Klamp den ned. Jeg kører den bare hen til den der. Ja, lige med topkanten der. Sådan der. Sådan, så går de lige op til toppen der, og de er strammet. De 2 bolde, der holder den på skinnen. Så de er i hvert fald lige langt der. Og så skal vi til at føre 2 bælter på samme tid, så samme som vi lige har lavet en gang. Ind igennem der. Rundt. Uden at sno den. Det er snart det vigtigste af det hele en gang til. Sidst var det ikke så vigtigt, men nu er det super vigtigt. Så uden at sno den igen. Så tænderne ind imod den øverste, den skal med ryggen ind imod den. Der. Den nederste af dem her. Lidt nok ind der. Der er et tandhjul. Den vil vi gerne rundt om. Ja. Og så den der strikkes ind, skruetrækker et eller andet. Lige til at hjælpe med at fiske den igennem.
Sådan. Ud af. Ind i den øverste. Nu husk det er det nederste. Så den skal også bare lige igennem ned under der. Sådan. Så har vi 2 bælter igennem der. Der vender vi dem igen. Så er vi vendt rundt igen. Bælterne kommer ud her. Så dem skal vi have ind igennem det her hjørne. Husk, de ikke skal være snodet. Her er det, den skal jo bare ind under der rundt. Sådan der. Det er top. Sådan der. Før den igennem der. Trække. Den føles med de kort. Den ikke. Og så helt vejen rundt derind. Egentlig. Det er bund. Den skal rundt. Det er bund. Op. I kan se tænderne. Nej, det kan I ikke. Der. I kan se tænderne, det vender ud af. I tjekker, om den er snodet. Sådan der. Og så skal den ind igennem der. Og motoren sidder lige der. Så vi skal derfra hen over her. Og så faktisk ud bagved. Det er fint. Og så tilbage rundt om motoren. Og det er sådan lidt tricky. Se, der kommer den. Sådan. Så trækker vi den igennem. Og nu kører den på motoren. Det var derinde, vi stillede hjulene med den der gadget, du har printet, og du selvfølgelig ikke har smidt væk, ligesom jeg har. Og så skal vi lige sno den rigtigt. Sådan. Sådan. Så går den simpelthen ind der, om bag den der, rundt om motoren, og så ud her igen. Og så skal vi op på den anden side. Den anden bælte, det skal bare på toppen af den der. Med tænderne ude, og så skal de ligge sådan der bagved. Så skal vi simpelthen have den ind igennem der, og så rundt om med tænderne ind mod motoren. Og så den der strikkepind eller skruetrækker. Hjælp med den igennem der. Sådan. Sådan. Så trækker vi den igennem. Igennem der. Og på den anden side. Den er jo meget selvforklarende. Den kommer med tænderne ud af, ligesom den anden. Så ind der, ned fra neden. Igennem hele vejen hen.
rundt om ledningen. Der. Og så skal den også bare ind igennem det hul. Og de kommer igennem her. Top og bund. Den lange, som er top, den skal vi have herinde foran. Og den kort. Det bliver sjovt. Den tager vi lige om lidt. Vi tager lige toppen. Okay, husk at bøde med det i den anden side. Men det har vi jo lært nu, så det kan vi sagtens finde ud af. Sådan. Godt, efter du har fået den igennem, den går faktisk imellem det andet bælte, så det behøver du ikke tænke så meget over, hvis du synes, det virker mærkeligt. For det er rigtigt. Ja, det er rigtigt, det virker mærkeligt, men det er rigtig godt sådan. Så skal vi bare have den ind igennem herover. Den øverste er der, hvor tænderne er den her gang, til modsætning fra før. Så. Og den anden, den skal så rundt om derinde. Det som vi gør på den anden side. Det var bare i toppen, og nu er det så bunden, fordi det... Sådan. Jonk. Og husk at tjekke, om de er smooth. Nu har vi jo klippet dem lige langt, så er de jo lige langt der. Så kør lidt frem og tilbage, så skulle de gerne falde på plads mellem alle hjul og så videre. Og så kan vi jo prøve at spænde den fast med den her. Det bliver sikkert fast. Det som vi gerne vil have nu mest, det er at de der i siden der, hvor vi kan stramme med en bold, de er så løse som de kan være. Og så de andre her, at vi der så stramme som vi nu lige, i hvert fald lige stramme. Og det burde det jo være, hvis de er lige langt, så skal de jo bare have det samme. Strammer vi dem ned. Og håber vi ikke skal lave en justering med. Men have dem lige langt her. Lige stramme der. Løs i den der. Og så kan vi altså stramme dem. Ja. Spil på dem, lyder de ens, okay. Og så kan vi jo så prøve at trække. Og hvis det går jævnt, uden hop og alt muligt, så er det dejligt. Og frem og tilbage. Sådan. Det føles dejligt. Og hvis du kan se begge motorer, de kører rundt, så er det perfekt. Og hvis du kun vil have den ene til at køre rundt, så skulle du faktisk køre skrå. Og skrå den anden vej. Så er det kun den ene eller den anden motor, der kører rundt. Det er egentlig meget sjovt at se. Men sådan der, sådan gør vi det. Det tog mig så tid. Det tog mig 1,5 time. Men jeg skulle også optage, så jeg vil sige, man kan sikkert godt snit klare det på en time. Men så for at
at de er jævnt lige lange hernede. Du skal, hvis du bare har dem lige lange her, og lige stramme, og så kan du spænde dem lidt i de der fine nogle, vi har bygget der siden. Og så håbe på, at den ikke knækker. Fordi hvis den knækker, så har vi ballade. De er sådan der. Det er fint. Det er sådan, vi har. Så det var jo sådan set det. Så kan vi kigge på, hvad vi skal lave næst. Nu begynder det at blive alvorligt. Jeg mangler stadigvæk noget print. Så det må jeg kigge på. Up. Tilbage. Den vej. Sådan. Det var det. Jeg mangler stadigvæk noget print. Det er jo godt nok som jeg er Jesus. Hej. Okay. Det er lys, det er fucked. I kan komme tilbage på pladsen. Den vælter. Nej. Hvad er det? Sådan. Tilbage på benplanen. Sådan. Det var det. Nu har vi gjort det. Den kører, og det ser ud til at spille super. Jeg tog også lige chancen at stramme den der til samme længde. Det kunne man lige godt, når jeg vendte den sådan rundt. Det tænkte jeg ikke, det behøvede at vise, men de der tapper skal være samme længde. Den kører, som den skal. Om den går stram, måske lidt. Men jeg synes, den kører fint. Kører det lidt frem og tilbage. Alle vejene. Hvis den bare kører jævnt, så er det nok meget. Men jeg vil sige, spænd det der op, før du sætter den op, så er det måske lettere at vende rundt. Det er så fedt. Så fedt. Jeg kan så ikke lade være. Godt. Jamen, tak fordi du kiggede med. Nu håber jeg, du har fået hjælp til at sætte din bælte på der. Der var lidt rest over os. Og det er jo det, vi godt kan lide. Så jeg skal til at have... Vi skal faktisk have den anden printer til at køre, før vi kan komme videre. Så det bliver spændende. Plus jeg har nogle andre ting i planerne, som også skal bruges den her. Fordi jeg har fundet ud af, hvordan jeg kan få en top på. Fordi det er som om loftet, det drysser ned på. Det kan jeg ikke lide. Så det vil jeg gerne have en plade op på at lægge. Det finder vi ud af. Så næste gang, det kunne faktisk godt blive noget elektronik. Måske, der tror jeg, vi skal have en... Ja, det kunne godt blive elektronik. Så det må vi se på. Men tak fordi du kiggede med. Hvis du gider lige eller efterlade en like, jeg kan godt lide. Tryk på den der, det koster ikke noget. Hvis du gerne vil subscribe, så gør det. Men jeg regner ikke med at finde ud af det. Så selv hvis jeg får muligheden for Google at tjene penge, så siger jeg, nej, det må jeg slet ikke. Så det går jeg ikke. Så det er egen fri penge, egen lomme. Som regel altid. Så tak fordi du kiggede med. Og så ses vi næste gang. Moin! Bonusklip, nu skal I se. Det glemte jeg helt. I kommer lige ud af den der. Joink. Vi skal nemlig bruge nogle bolde, som jeg i hvert fald ikke lige fik lagt til side. Det er nogle bolde, hvor de som den skarpe ser sår, det hedder sår nu, nok opdaget, så putter vi jo de der møtrikker ind i siden på den. Der skal vi så bruge nogle M3 30 mm lange bolde, som så skal ind i siden på den, for ligesom at holde dem sammen. Sådan der. Og sådan skruer vi bare i. 2 styks, top og bund. For at holde det hele sammen. Så det ikke falder fra hinanden.
Det er måske en god idé at gøre det, inden du strammer. Men det var altså det. Farvel. Make the ground shake.